Ja, det har jeg hørt. Fordi jeg blev lidt skuffet over det. Jeg har været så god ved hende, så lader hun bare sådan en pis. Nå, men det samme. Jeg tror, du er Henrik, der fortalte mig. Han står sådan her, og han er sådan med mig. Ej, den går sgu ikke. Ja, men der er lidt mere. Der er lidt mere vilje. Ja. Den er sød, når jeg vil ud af bilen, så laver hun ikke bare sådan nu bliver hun smart og kigger på mig. Hvad skal du lave? Jamen, det gør min bare. Altså, min mor, jeg kan jo lukke noget heroppe. Ja. Og så siger jeg bare væske, og så er hun jo ved mig. Ja. Der er jo andre. Det var muligt at gå på oplæse. Hvem er her, hun siger, og hvad er her? Ja, og lad mig komme ud i verden. Ja. Så er jeg med på arbejde, så hun føler sig ikke mange. Hun der simpelthen, der er jo ikke nogen ude under mig. Nej. Så hun tager simpelthen alle kontorgangen, alle kontor på huset. Ja. Alle vegne bliver, og det er der kontor, man fatter ikke. Og den anden er den går i skældhasen på ham. Ja, jeg lige nødt til at få den. Kom så her, Samantha. Det gør det. Oj. Nej, det var det. Ja, det er fint. Ja, det gør. Og det er også kun for dig. Nej.